Ja, du skal prøve. Ej, den springer på stedet, hvis du køber den ellers. Så prøv at Er du købe klar? den. Er I klar? Ja, jeg filmer. Kom så. Du filmer det? Ja, jeg er klar. Godt, så køber jeg den nu. Fantastisk. Woohoo! Jamen, jeg kører også hen af min truck så. Yes, man, nu virker det. Det er min truck, det her. Hvor meget får jeg cirka for den her? Det ved jeg ikke. Per run? I got no idea. Det der mener han ikke. Det der mener han ikke.